Den allerbedste. Vi var... hvor var det, vi var henne i går? Ja. Det var henne i C. Det var første gang, vi var henne i Vest i går. Og der var jeg nede og fik malet tysk flag over det hele i sig selv. Og vi fik lov til at tage den med. Painting. Det var en rigtig god oplevelse. Det var det fandme. Generelt, at folk er så åbne over for, at man kan bare støde ind i dem, og så er det fint. Det er det. Igen må jeg også sige, at de her piger, det er fandme dejligt at kunne tage med sine rigtig gode veninder herhen, og så bare have det pissefedt. Det må nok være det. Ja.